Er I klar? Den her sang, den kommer over fra min børnehave af. Jeg går i skole i 0. klasse. Det er fordi, at den her sang den handler om en meget fin pige, der er gift med en prins. Er I klar? Nu begynder jeg. Du er en lille prinsesse, der går i Valder. Du vil have en prins og danse med den. Du vil også have din vilje. Du skal da de få. Så kommer prinses på sin hest. Glung, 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 glung. Så er det prinsessen bliver så glad. Farmand siger, det var flot. Heldigvis der alle blot. For ikke med hvor i stalle, hvor de sønne, hvor de gældte. Henter står mit og stiller, han er mest i drømme. Lille skat, nu går jeg i seng. Vil du med, eller vil du ikke?